Hvor er vi? Vi kommer til fængsel. Vi skal til fængsel. Hvorfor er vi i fængsel? Vi røvede en bank. Kom med. Jamen, hvad har vi gjort? Det får jeg at vide på et tidspunkt. Du går bare stille og roligt. Sixten, det er hemmeligt. Du går bare stille og roligt, det gør. Kom med mig. Hvorfor? Fordi... Kom med. Kom. Og hvad? Jeg forstår så ikke. Jeg er ærlig. Jeg kan ikke huske noget. Det kan jeg heller ikke. Det er som om, vi er blevet et eller andet hjernevasket noget. Nå, men I skal i hvert fald til at arbejde. Fængslet er helt nyt. Det er derfor, I er det første, der er kommet med ind. Så I skal til at arbejde, så vi kan få udvidet det. Okay, kom. Nej, vent lige. Hvad? Her er nogle hakker. Tak. Kan vi ikke godt få nogle stenhavn? Nej. Har du et problem? Nej, faktisk ikke. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Der er der i den... Hvad hedder du? Hedder du Sixten? Hedder du Sixten? Jeg hedder... Mit rigtige navn er Biso 2, men dengang for lang tid siden... Eller jeg ved ikke, hvor lang tid siden det er. Jeg kan ikke huske det. I går bare i gang med min, og I går stille og roligt. I går stille og roligt. Det eneste, jeg kan huske, det er mit navn, og at man taler sproget. I går stille og roligt. Jeg hedder Mankeguy. Jeg hedder Mankegamer, men bare kalder mig Chris. Så I går i gang med mine. Må jeg ikke få en pickaxe? Her. Du kan godt. Hvem er du egentlig? Det ved jeg ikke. Jeg ved heller ikke, hvorfor jeg er ved hende. Hvor er Chris, du er ikke? Jo, hvad er der? Jeg kan altså næsten ikke høre dig. Han er jo ikke mere. Jeg kan ikke tale lidt højere. Vi sniger os ud. Men... Sixten, prøv at se. Prøv at se, hvad jeg fandt. 2 potions. Hvorfor den ene? Ja, det kan vi bruge, hvis ham der vagten han kommer på et tidspunkt, at vi skal til at flygte eller noget. Okay, kom. Nej, vent! Vi skal mene videre, hvis ham der er den sure vagt, han kommer. Så får vi sgu ballade, du. Det ved jeg godt. Lige nu tænker jeg bare på en mand, der skider. What? Jeg ved ikke. Hallo. Jeg har fundet noget mystisk herinde. Prøv at se, der er et hul igennem væggen. Kan jeg smadre det? Det er rigtig hårdt. Jeg kan smadre det. Der står et eller andet. Der er tæt shoppen. Jeg kan ikke læse det hele, men der er noget ved shoppen. Sandminen er tæt på shoppen. Jeg skal lige tage noget iron med. Du skal ikke smadre den, mens kom, vi løber. Du får den her. Mange tak. Jeg håber, vi kan få nogle penge ud af det her. Jeg har hørt, man også skal købe... Hvad? Han står derinde. Hør. Han forsvandt. Hvem er du? Jeg er shopman. Nå, men han behøver ikke at møde hende. Nej, men vi skal sælge. Okay, lad os lige se. Iron ore får man... Måske det der, hvad jeg kan sælge det for. Det er nogle dyre ting. Jeg kan smide mit ting til dig, Ja, jeg giver... Her. Så får du der og der. Så har vi 11 hver, så vi kan... Jeg har 2... gold. Ja. Det her det er 11. 2 af dem der. 2 gold nuggets. Og Sixten, jeg tror det er noget med 2 stacks. Jeg tror det er noget med 2 stacks, får man en kædemaskine. Jeg har... Ja, det skal vi så meget spå op til. Jeg har 2 kul. Og så har jeg... Så jeg skal have 4.
Vi ses snart. Jeg skal have 4. Ja. Vi ses snart. Spawn. Ja! Ja, det er lige om lidt. Det er ikke noget. Vi sagde ikke noget. Vi skal se, som vi spawn. Jeg har hørt noget om, at man kan lave det der om til hash. Hash! Lad os farme lidt. What? Jeg fandt et hemmeligt sted. Jeg fandt ned. Sixten her. Ja. Han er der. Spider. Hvad laver I her? Vi farmer bare lidt. Og så kiggede vi lidt. Og så fandt de. Ikke derovre. Nej. Hvad er det, du kigger på? Det er ikke noget for jer. I går bare væk. Okay. I kommer bare med her. I går bare fremad. Nu skal vi her til cellerne, ikke også? Ja. Altså normalt koster en celle penge. I går bare lige så stemme, ikke også? Ja, jeg har sat en super fin gratis celle op til jer, men det er desværre ikke det. Det er det der. Tryk på knappen. Der stinker. Er det ikke en super fin og dejlig celle lige? Kom ud. Jeg trykker lige. Der står tryk på knappen. Den er knap. Okay. Så har I fået jeres klamme lortecelle. Du sagde lige, det var fin. Ja, men det var bare for sjovt. Det var ikke mig, det var ham. Løb! Ja. Hvad er det for et sted? Det er en dårlig celle. Heldigvis er der lufthul heroppe. Sixten, der er lufthul her. Jeg har nogle få. Jeg fik sådan nogle her servietter. Hey, hvad er det? Tak. Hvad er det derovre? Prøv at flytte dig. Jeg kan sætte noget plads på den. Det er en VIP-celle. Han har sgu da ikke kunne kigge ind. Det er VIP-cellen. Jeg troede, det var overvågningskameraet. Du må ikke kunne smadre det. Hvorfor? Det er ikke et overvågningskamera. Lad os bare smadre det. Okay, vi smadrer overvågningen. Nej, lad være, Sixten. Vi går bare sådan her. Det gør lidt til. Han smadrer blokken igen. Det er lige meget. Det der fjernstyrede overvågningskamera. Jeg tror, det kommer til at ham der den sindssyg. Ja, det tror jeg også. Det er lige meget. Okay, det er bare lidt uhyggeligt. Okay. Manga? Eller Chris? Hvad? Vi skal få skam. Lad os gå ned i shoppen til ham der og købe en chest. Han sagde vist nok, jeg vidste noget til dig. Han sagde vist nok i starten, at man købe 4 woods for 1 gold nuggets, og jeg har 4 gold nuggets. Så lad os gå ind. Jeg har visket til dig. Jeg har visket til dig. Hej. Vi vil gerne have... Kan du få noget ud? Du ser lidt med. Vi vil gerne have noget... Flyt dig! Okay. Vi vil gerne have 8 her. 8. Hvis vi kan få det. Du skal ikke tage mit, det er mine penge, du. Hvor meget koster sådan en kub beef der?
Det koster 5 guld per styk. Det er sgu meget. Vi skal nok... I kan, hvis det er, kan I købe mushroomstykke for 3. Mushroomstykke. Jeg går hjem og henter mine. Får vi en daglig ting? Får vi en daglig? Hver dag kan I få 1 til deling. Ja. Nej, en hver, ikke? Kan vi få en hver? Kom nu. Så får vi 2 gratis. Vi får en. Okay. Okay. Vi får en hver. To. 2 stenpickaxes. Hvor meget koster en stenpickaxe? Det koster 2 guld. Okay, jeg køber en. Okay, jeg går ned til cellen. Jeg var nede i mine. Jeg går også ned i mine, så. Så skal vi også have afprøvet den nye og se, om den er god. Og man kan se himlen. Er den god? Stenpickaxen? Det gør ikke noget. Er den god? Den er meget hurtig. Men jeg også kan prøve. Jamen, jeg tænker lige nu, jeg har nok til 2 gold. Så jeg går lige over i shoppen. Jeg venter lige på, at han ser den underlige person kommer. Hvorfor går overvågningskamera efter mig? Ej, jeg kigger lige væk. Der er overvågningskamera. Hvad? Det der. Sixten. Som har lukket, forstår det. Undskyld. Vi går ned og miner. Jeg skal bare lige købe én ting. Nej, det er Sixten, kom. Vi miner. Jeg vil bare købe en stenpickaxe til dig. Sixten, du skal ikke derind. Altså. Vi skal have nogle flere penge, så vi kan overleve lidt mere. Uden at dø. Det her, det skulle gå mig. Sixten, vi går ind i det der sandsted nu. Jeg tror, han er gået. Så. Ja, nej. Hey, har du noget træ? Må jeg få 2 stykker træ? Hej, så kommer. Kom. Til det her. Det her. Vi kan begynde, hvad det hedder, at plante kokain. Der er en chest med noget. Hvad er det for noget papir? Der står, hey, jeg er Lars Disse. Her. Ludvig. Det skal vi nok tage med. Kom, skynd dig ind, ham der kommer. Nej, jeg ved ikke, hvor jeg spiller. Kom nu bare, vi skal skynde os. Vi tager lige 2 gold, så det ikke ser for meget suspicious ud. Løb. Bare til 2. Løb, inden han kommer. Løb. Jeg skal da blive til. Og der er noget hvidt. Det var underligt. Ja. Lad os lige dække det der af. Okay, det var alle sædlerne. Så lægger jeg dem i rækkefølge. Nej, vent. Jeg skal lige have dem der. Tag mig. Jeg skal lige have dem der. Jeg kan få 2 af dem. Jeg laver en, du ved hvad, Pigge? Du ved, en, nej, ikke den der. Jeg mener 2 stykker træ. Men jeg laver bare lige en chest til os, så vi kan lægge alle vores ting ned i, fordi det er rigtig hårdt. Jeg vil godt lægge resten af de træ i. Nu håber jeg bare ikke, han har et andet usynligt spionovervågning, fordi ellers så er vi sgu færdige. Og tid til at gå i seng, du. Ja. Hvad satan? Hvorfor fuck har de været nede i salminen og får den der fucking potion for lort det gamle Ludvig? Jeg skal skrive mig af med den idiot. Imens der er dem her. Jeg kan kaste mig på en af dem. Jeg tror jeg vælger Chris. Så jeg kan miste udspillende af hvad de laver. Hvad fuck har de gang i, mand?
Hej. Det var så den episode af Prison. Whee! Sixten kunne ikke lige være Nej, med til Sixten han slutningen. kunne ikke lige være med. Han var et eller andet med sin store søster. Hun blev jo nok ret tung. Og ja, vi er ret spændte på at lave den her serie. Og Vi kan lige fortælle rollerne. ja, ham. Jeg har spillet inspektør, og så har jeg spillet Altså, du må ikke sige hvad for noget. Han skal spille nogle roller i For Se Scenen. Det giver nemlig ikke afsløres, så jeg er lidt spændende på jer. Jeg er sådan... Jeg har også spillet shoppen. Men han spiller... Overvågningskamera. Han spillede overvågningskameraet, ikke? Det lavede vi. Ham der... Jeg er hovedpersonen. Og vi fik faktisk ideen for Brian. Så ham kan I tjekke ned i beskrivelsen. Han er ret cool. Og ja, skal vi nok lige have lavet det her til næste episode. Vi har lavet noget i næste episode, det er med malerier. Og man kan ikke gå igennem nogle af dem sådan her. Men det fortæller vi i næste episode, og hvad der sker. Det var ikke men vi skulle lige have lavet 1 eller 2 scener mere, men Sixten kunne ikke være her. Og lad os prøve at finde ud af, hvad ham der han er i gang i, mand. Med de skumle sko der. Ja, det var rigtig sjovt. Vi er glade for, at vi kan holde masken af, så det var med at grine. Fordi, det var lidt sjovt, det her med gamle lyd. Ja, gamle lyd. Men det er på grund af, at der i Brian til, at der er noget med en, der hedder Gulefar. Som har en eller anden hemmelighed. Vi fik... Som vil ødelægge det hele. Ja, så vi fik lidt idéen... Fra ham, og så har vi prøvet at lave... Ja, så prøvede... Det er ikke for meget ham, men det er samtidig ham. Og her så er det... Altså, det er sådan efterligning af ham, men vi laver en masse... Altså, det er sådan på en måde efterligning af ham, men det er en masse anderledes ting, der sker. Og vi har ikke skrevet manuskript. Vi sådan aftaler bare sådan... Vi aftaler bare sådan... Okay, nu skal jeg bare føre os ind der. Vi aftaler sådan ikke, hvad man 100% skal sige. Og det der sammen med den her... det der sammen med den her mine, ikke? Vil du op og se? Jeg kan der, så kan jeg vise det hele. Men der var en, hvor spiller han ødelagde noget af. Ja, fordi han blev lidt sur. Men så alt som virker ikke. Iron slash off. Den første, ikke? Vi skal lige sige Iron slash off. Men nu skal jeg lige fortælle, hvad for nogle, om hvor mange flere roller jeg skal spille i det næste. Ja. Jeg skal nok spille 2 roller mere i den næste. Og så de 3 jeg også plejer. Ja, det bliver sådan der. Så ja, vi håber det virker. Vi sætter selvfølgelig noget mere ind. Vi er ikke 100% færdige med det. Måske kan vi få noget ind i morgen. Introen, den lavede jeg. Jeg får rundt sådan her med det. Det synes jeg, den var ret fed. Sådan i Prison. Du stod et. Og men det er et rollespil. Og hvis I ikke ved, hvad 100% det er, så er det noget med... Det er simpelthen en film. Hvor det ligner så for at være nogle andre personer og sådan. Hvor man sådan har nogle replikker, og så har man nogle scener, man skal have og sådan noget. Og det laver vi her på Camtasia. I kan se her. Så har vi sgu alt det der, vi har filmet herinde. Og så kan vi bare sætte det sammen. I kan lige tage et smuk i, hvordan lyden er. Den er ikke sådan super god, men vi prøver vores bedste. Kom med mig. Hvorfor? Fordi... Det er min computer, der optager, så jeg har nok lidt bedst lyd. Hvorfor laver det smukke? Du finder ud af det, det smukke, så det selv ikke. Så ja. Håber I kunne lide at se med, og hej hej!